RNI blev pakket. Team of the Year pakkeåbning to gange. Goddess. Vi har jo snakket om det, der kommer til at ske. Og det her, det er ikke en drakke. Det er vi ikke i drakke-mode, hvor vi er ude af balance. Vi har aldrig været mere i balance. Jeg starter med at tage kæmen, og så viser jeg lige, hvordan landet ligger. Kig på det. Jeg skal se, om mikken er sat til her. Det burde virke. Prøv at se her. Kig på det. Jeg har kamera her, og hernede er det slut. Kan I se? Hernede, der er en tom plads derovre. Den er der ikke mere, Gunnars. Der er noget, der er forsvundet over i hjørnet. Og jeg har ikke pakket den ind i skabet. Det har jeg ikke. PlayStation 5 er væk. Jeg har givet den til min revisor. Revisoren har taget den med langt, langt væk. PlayStation er pakket ned. Den er forsvundet fra hjemmet. For hvis den ikke var det, så ville jeg sætte den op igen. FIFA er officielt slut. Og det er det jo, fordi at vi er en flok ludomaner jo. Man mener mig, så er det jo mig og min fede mave. Det er vi jo. FIFA er det bedste content-spil, der findes. FIFA er det bedste spil, man kan streame. FIFA er det eneste spil, jeg har lyst til at streame. Men det går ikke. Vi har fremragende support på kanalen. MobilePay'en bliver testet hver dag. Der er også nogen, der connecter superchatten. Og så videre og så videre. Der er fremragende lækkerhed i FIFA. Der bliver kørt noget... Proclubs. Der bliver lavet noget SBC's, der bliver noget packs, der bliver åbnet. Hvilket har været det bedste overhovedet. Det er, at jeg har åbnet en masse af jeres packs osv. Vi har fået Scream tilbage til at lave thumbnails. Scream han fortsætter med at lave thumbnails osv. osv. Så vi kan, så kanalen kan se lidt bedre ud. Du kan se, det ser lidt... prøv at se her, kan vi lige få den op her? Det ser lidt bedre ud, når der er formen og så videre. Det ser lidt bedre ud. Der kommer stadig et par FIFA-videoer. Det gør der. Der kommer stadig et par videoer. De videoer, som vi har lavet, der kommer nogle icon roulette for nogle af dem, vi åbner for. Og så videre. Men FIFA er slut. Og det bliver nødt til. Ja, altså FIFA, det er det, jeg helst vil spille. Det er det, jeg helst vil streame og så videre. Men det går jo ikke. Vel? Det er packs er for sjovt til, at det går. Så nu tager vi lige en tænkepause, hvor vi finder ud af, hvad der skal ske. Men det er en stor lettelse at være ude af FIFA igen. Det er en stor lettelse. Og det er ikke en, vi er tilbage i FIFA i morgen. Vi er tilbage i FIFA i aften. Vi er tilbage i FIFA om nogle timer. PlayStation er ikke i hjemmet, så jeg kan ikke gøre det. Så det er rigtig, rigtig, rigtig godt. Og jeg køber ikke FIFA på PC. Det gør jeg jo ikke, vel? FIFA er slut, baby. I hvert fald for nu. Vi beholder donation-rollet. Kan se her 4% donation-rollet. Men måske streamer jeg i aften, og så står den på det her. Hvis vi spiller i aften, så står den på World of Warcraft. Så står den på WoW i aften. Enten rammer vi Classic, eller så rammer vi Burning Crusade, så vi kan gør klar, lever en max character op, så vi er klar til, når Wrath kommer. Det gode ved WoW, det er, at der er så mange projekter i WoW, du kan lave. Du kan altid lave en ny character. Okay, du kan lige level en healer op, eller ny char, ny server. Der er masser af projekter, du kan lave i WoW. Det er fuld casual gameplay. Det er ren relax på streamen, så kan vi få song requests tilbage. Vi har prøvet at lave nogle songquests her. Stream har ikke lukket, ligesom vi gjorde sidst. Så det kan vi prøve at lave igen. Så kan vi bare prøve at køre songquests. Så kan vi for eksempel sætte songquests ned til 10 kroner i stedet for 15. Og så kan vi prøve at teste, hvor meget songquests man kan køre, før stream slukker. Men ja, FIFA er slut. 100%. Det er slut. Og så vil jeg overveje, om der kommer noget WoW i aften. Der kommer ikke noget WoW i eftermiddag. Jeg er bagud i min schedule, fordi vi er lige gang med omvæltningen her. Så har jeg været gigafarmand her i morges, så derfor så
Vi har ikke kun nogen eftermiddagsvin. Jeg mangler stadig at ramme badet. Jeg mangler stadig at ramme løbbåndet. Den her klokken er 2 et eller andet nu, og min datter sover nok til senest 5-agtigt. Så derfor så vil jeg ikke kunne nogen eftermiddagsvin. Men jeg vil overveje, om jeg rammer aftensvin. Jeg tror, jeg rammer den. Jeg håber, jeg rammer den. Det er rigtig svært for mig at skifte igen. Det kræver, at jeg lige går ind i det. Fordi hvis jeg tænker for meget over, okay, skal vi ikke, det, så kommer vi ikke videre. Men FIFA, det er godspil. Jeg elsker FIFA. Jeg elsker packs, gameplay, icon packs. Vi har packet fucking R9. Det største nogensinde har vi packet her for 2 dage siden. Der connecter vi den R9 dronen. Men det er desværre slut. Der er ikke noget at gøre. Alle forstår godt hvorfor. Det vi gør nu, det er, at nu rammer vi WoW-streamen, og så kan vi finde nogle perfekte projekter, vi laver i WoW. Der er ikke noget tryhard rating osv., men det behøver man heller ikke for at have det sjovt i WoW. Bare det at ramme max level er fint. Så det kan vi se, om vi skal. Jeg tænker Burning Crusade 100% i Burning Crusade. Ramme level 70 der, og så så finde en karakter, vi skal spille, noget Warlock, noget Shaman, et eller andet lort, og så så være klar til, når Wrath kommer. Og ellers så bare en ny charm, ny server, hygge leveling på drengen, måske prøve en klare, så jeg kan spille i 40 år. Connecte lidt der og se, om vi støder, lave nogle dungeons, måske lave en enkelt battleground, et eller andet lort, mens vi lige støder. Det tænker jeg er en god idé. Det kan vi godt få en masse hygge med, hvor der er uendelig content i WoW, fordi det er bare, vi laver bare en ny karakter, så kører der er. Hvis man ikke er til mount farming, eller hvis man ikke connecter raid og så videre, jamen så er der uendelig meget at lave. Så det er lækkert. FIFA slut. Men jeg elsker FIFA. Og FIFA skal nok komme tilbage på kanalen. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt, at FIFA det slut for altid. Det er det jo ikke. De skal nok komme tilbage i 23. Vi fortsætter som sagt donation goaler, hvor alle pengene selvfølgelig går til packs i FIFA 23. Men for nu har vi brug for at tage en chiller, fordi at vi støder i ludomanien. Så det er dårlige nyheder for alle, der gerne vil se FIFA. Jeg håber selvfølgelig stadig, at der er nogen, der vil connecte ind i streamen og sige hej i godheden. Det kunne selvfølgelig være varme sider, ikke? Men FIFA er slut. Vi er nødt til at gøre det. Så WoW er tilbage. Der er også nogen, der bliver glade for at se WoW igen. Der bliver nogle mere chill streams. I WoW, der kan ikke give noget tilt. Fordi det man så bare laller, ikke? Så man så bare at drive nummer op, så A til B, ikke? Så det bliver lækkert. Jeg regner med, vi ses i aften. 9-tiden-agtigt til WoW. Der kommer nogle FIFA streams. Der kommer nogle FIFA-videoer, der kommer også en dag, og der kommer nogle de næste dage. Dem jeg åbner for de andre dage. Det er videoer, hvor de videoer, den har lovet, kom op. Så de kommer op med for mig og så videre. Men der er ikke noget at gøre. Jeg bliver nødt til at komme væk fra det, og nu kommer vi over i WoW igen. Og lige snart vi over i WoW igen, så hygger vi. Det bliver ikke lækkert, så optaget. Altså, det bliver ikke giga, vel? Fordi altså, i FIFA, det er ligesom, det er der, hvor vi kan opleve det største moment i livet, ligesom R9, og det jeg vil stadig spille R9-videoen som trailer på videoen, eller på kanalen, fordi at ja, det er jo fuldstændig vanvittigt. Det skal vi opleve igen, men vi er nødt til at tage en pause. Og det eneste spil, jeg kan spille nu, det er WoW. Jeg kan ikke ramme Fortnite, jeg kan ikke ramme Diablo, eller Heroes of Storm, det kan jeg godt. Det eneste spil, hvor jeg ved, at det her, der kan vi brænde uendelige timer af, det er WoW. Selvom WoW ikke er så godt PT, det er det ikke. Retail er helt ikke. Og Classic Fresh er også helt væk. Det er det. Men ramme Burning Crusade, bare komme ind og støde, og så bare lave sin egen hygge. Det er også det, man kan i WoW. WoW kan du lave din egen hygge. Der behøver du ikke. Man kan spille, som man gerne vil. Ikke? Så det gør vi. Vi rammer WoW, og så ses vi i aften. Jeg vil prøve at ramme den i aften. Jeg kan ikke garantere det, fordi altså, nu skal jeg lige ud i, nu skal jeg lige ramme badet og løbebånd og så videre. Så rammer jeg min egen verden. Og så
det er lidt farligt at ramme sin egen verden med tankerne, så kan man godt... så kan man godt, du ved ikke... Man må godt tage den lidt, ikke? Men vi prøver. FIFA er slut. PlayStation er ikke hjemme. Jeg har givet den til min revisor. Så ja, det er dårlig nyheder for nogen, og for andre er det glemrende nyheder. Vi ses i aften, hvis jeg rammer den. Jeg vil gøre mit bedste. Hej.